Hello, Stu. Det er Magnus og The Faggot siger. Det er mega tarts. Det er mega tart. Det er næsten det samme. Let's play Minecraft. Ja, Rummelskaft, hvis du lige gider lade være med at hakke træet væk under mig. Og satan, det er grustræer. Tosserne, det er et helt folkefærd for sig selv, kan man sige. Det skal lige siges, det er ikke... Bakker løs. Det er ikke Monet at ses her. Det er Awesome Banana. Det er the player of all players, det er Kapper. Ja, men jeg kunne ikke finde ud af det der med at lave mit navn om, så jeg hedder bare Player. Så har vi Mopselops her. Så har vi Rummelskaft. Rummelskaft. A.k.a. Twanky Snail. Twanky Snail, if you know that name. A.k.a. Faggot of them all. A.k.a. Nu skal vi også lige huske at snakke pænt, jo. Ja, vi kan ikke fortsætte i en uendelighed. Hver gang der bliver stillhed, så vil jeg bare reklamere for min kanal. Det kan vi godt, det kan vi godt sige. Kanaler, hvad snakker du om? Du har sgu kun en din store... Kanal, jeg sagde snak pænt. Nej, du sagde kanaler. Jeg er nødt til at bippe det der ud, Nikolaj. Hvorfor? Røvkanaler. Fordi hvis folk de skal se det her på YouTube, så skal man tale ordentligt. Nej. Jamen, folk på YouTube skal vide, at de er nogle og de ingen liv har, fordi de ser vores videoer. Morten, nu synes jeg bare, at du skal holde din kæft. Morten, det var ikke... Det var ikke pænt sagt sådan noget. Det var ikke nice, det der, Morten. Har du måske ikke set Mortens videoer? De er sgu da meget gode. Det er ikke særlig swag, kan man sige. Altså ikke mit, men Morten, når han siger sådan noget, han er ikke særlig swag. Ej, det synes jeg sgu heller ikke, Morten. Det er en stor... Nej. Altså, der var en eller anden oppe i skolen i dag, han sagde, hvad swag betød. Nej, ikke i dag. Ja, jeg vil ikke håbe, du har været i skole i dag, fordi jeg er sammen med dig hele dagen. Det er søndag. Nej, men en dag, der sagde... Livets skole har han været i. Hvor fanden er vi, drenge? Hvor rykker vi hen? Herned. Hey, prøv at følg mig. Hallo. Jeg har fundet en hule eller noget. Der er hule hernede. Der er mine. Der er dungeon. Hallo. Der er dungeon hernede. Fanden der er jern her allerede. Der er jern. Men i dag med tøj. Jeg kan ikke hakke. Ej, er der jern? Ej, hvad fuck er det der? En fucking æderkop, mand. Skrid æderkop. Ej, det er sgu ikke godt, det der. Skrid æderkop. Fuck. Faggot, hvor er I henne? Vi er i gang med at blive voldtaget af en æderkop hernede i... Jeg er længere nede, Morten. Gå længere ned, så er der så et hul. Jeg skal lige lave noget. Ind i bjerget. Det var også kul. Det var da et fantastisk sted at starte. Jeg har også allerede kul. For helvede, så tager jeg jord i stedet for det træ. Jeg er så langsom til det her, det ender med, at der kommer Hvor henne, siger du, Magnus? Morten, helt seriøst, de har ikke bevæget sig meget mere end 5 meter, og så kan du ikke finde dem. Morten, jeg ved godt, du er lille, men altså... Ja, Morten. Så holder vi de der. Den er ret uoverskuelig. Wow, fucking skuelig. Hallo, jeg nakker workbenchen med dernede. Peter, hold bøtte. Morten, det er sgu da min workbench. Det er sgu da lige meget, vi er et kollektiv, din fede svans. Morten, kom her. Jamen, jeg lægger lige. Jamen. Det gør du sgu da altid. Hvad er der galt med din computer, helt seriøst? Jeg vil godt bruge lidt hjælp hernede. Ja, slap nu af, jeg har træsvær. Der sidder en kæmpe stor fucking virus og bare venter på at... udløse. Ja. Bare på udløsning. Ja, du tager lidt ud af kontekst der. Nej. Det var ikke det, jeg sagde. Højre. Tager det jo ind i kontekst. Det kan vi jo alle sammen godt se. Jeg ved. Ikke så forfærdeligt. Vi laver lige en YouTube-opstemning. Dem, der synes, jeg er sej, I skal bare like den her video. Er det så ikke synes, det er så fik vi så ingen likes. Jeg vil sige, jeg tror, vi skal lave den om til alle dem, der synes, Nikolaj han er sej, skal dislike. I skal dislike alle Monets videoer. Undskyld, Nikolaj. Det synes jeg ikke, det er så pænt sagt sådan noget, hvis jeg skal være helt ærlig overfor. Hallo Magnus, kan du ikke lige føre mig ned til? Jeg skal fandme op igen. Jo, der har jeg. Hvorfor er der en flamme? Prøv at kigge den samme vej som mig. Kan du se det der hul over bjerget? Hvad med at slå mig? Jeg er lige ved at dræbe en fucking gris. Tænk på, er der nogen, der har en lille smule mad, måske? Ja, jeg har Morten har samlet en smule. Hvor er I henne? Jeg vil godt bruge lidt mad her, Morten. Morten, kast lige noget mums. Eller jeg prøver lige at rydde det her op. Morten, dein! Ja, der er nu. Tak. Nej, så skal jeg have den fucking workbench igen. Den er jo hernede. Ja, men jeg gider ikke gå hele vejen derned. Jeg har 3 heroppe. Eller jeg rydder lige det her område for træer, fordi det er ret træls. Hvad siger du gør? Ryd. Nej.
Jeg vil slet ikke... jeg fælder alle træerne her i området. Så, det var første episode allerede. Det gik sandt stærkt.